begynder bare. Goddag, du er din kuk. Jo, ja. Ham der oppe, rejser du også? Ja. Må jeg stille noget spørgsmål? Jo, du sidder. Hvor er du helt fyldt igen i opsøger? Ja, okay. Og hvad lavede du så før du opsøgte først? Jo, jeg stod i lærer til min hjemme. Nej. Ja, ja. Ja, okay. Og hvilken er det for der? Har du så opdaget som opdagsrejsende? Jo. Min chef, altså Agnes Lærhus, han fik mig ind i en af kongens skibe. Vi skulle en kortlægning øer ud af Jafit. Ja, det er så, hvad vi gjorde, så nu jeg er i fart. Og så stak vi stik syd mod New Zealand. Og efter det tog vi så sejl. Det er det. Ja, fordi hvor mange rejser har du været på? 2 i alt. Jeg var jo på den der rejse i Australien, og den anden rejse til Arktis. Der var der folk, der var. Jo, der var faktisk sådan en kæmpe flage i is. Har du tænkt dig sådan at kunne blive nye rejser? Jo, jeg har planlagt at tage til Hawaii på min næste ekspedition. Det lyder spændende. Vel, tak fordi jeg måtte spørge dig. Ja, for det var jo så lidt. Men jeg tror, jeg er ved at tåre